Husk, at den står på lige omkring 5 volt, ikke? Du skal være meget stille i det. Du skal altså ikke finde to. Det kan vi se. Så skruer jeg lidt op. Burde den ikke kunne lave flere? Ja. Okay. Jo, nu starter den lige et sted. Er det den nemmeste vej for den? Ja, det er jo det korteste sted. Ja, det var den længste. Nu er det i hvert fald. Jeg sætter bare den der står meget skæv. Du skal bare huske også at følge med hernede, fordi det er der, alt det materiale, det bliver flyttet ned af. Oliver, så kan du holde øje med det her. Nice. Jeg synes, vores forsøg er lidt tamt nu. Nej, det er det ikke. Det er jo bare noget andet, det her. Ja. Det er bare en anden illusion af en fordampning og en fortætning. Lad være med Emily. Nej, der er ikke noget, der er for dårligt eller for tamt. Bare fyr den af. Eller gå ind og supplere det, I har nu med noget mere. Nej, vi laver Du kommer med på filmen. Ja, du gør. Vi laver planke. Hvad er det? Jeg skal tegne. Det er min jord fra i år. Nej, det er det der Det- flamingo. Skal du tage den op? Ja. Det hører jeg rigtig hjemme, de der. De ligner faktisk ret meget vores. Hvor meget, nu stopper jeg. meget tid kan den bruge? Denne her? Ja. Og den kan køre flere timer. Tror jeg. Hvis der er nok. Altså hvis der er nok. Ellers har jeg en lader på. Eller en lader med. Jeg tror i hvert fald, den kan køre rigtig lang tid. Jeg er kan ikke bare stå sikker. her på resten af natten, ikke? Nej. Jeg tror, jeg tager den med hjem, når det er weekend. Det var jeg godt undvære den. Min mening var jo, at jeg ville have haft sat et stativ op, og så havde jeg kameraet til at stå, der tog et billede i timen over 3 uger. Det ville være smart. Men det kan ikke lade sig gøre her på stedet. Hvorfor? Det er jo grund til. Så er der nogen, der er også film, og så skal de lige ind og pille, og så skal de lige rulle, og så skal de lige det ene og det andet. Nå, kan du ikke bare lusse? De har da ikke rodet op efter os derovre. Nej, men de er også bedre til at rulle, end de er til at rydde op. Kan du ikke bare lusse? Det synes jeg er for dårligt. Der er noget større næser. Og så hvis der er nogen, der vil sige, at vi har brug for et eller andet, eller noget af det stil, så bare... Så skriv på døren, kontakt Søren eller sådan noget. Problemet er jo, at alle andre lærer også at nøgle til den dør. Nå, men så skriv på døren, inden I går ind, kontakt Søren. Sidste uge, eller i forrige uge, der var der jo nogle af 6. klasserne, der lavede forsøg. Nedeklassen med det ene akvarie. Ikke bruger så. Her hos stenen kan man se, hvordan det bliver trukket ind over den. Nogle af de der ting. Det her ene sted, som det er resten af nu. Gør jeg fordampningen hurtig, eller fortætningen hurtigere, end den var før? Ja. Har I taget film af det der også? Nej, fordi vi er i gang med det. Men det kommer jo, det kan vi jo gøre igen. Det Vi kan jo heller ikke tage så mange film. Det kan jeg da godt. Vi skal ikke stå navnet i. kan vi da sagt. Hvorfor gør vi ikke Det det? drøber ned på lampen, mand.